Forældreværktøjskassen. Anden film. Vokaler. Fundamentet for jeres barns læse- og skriveudvikling er bogstavernes lyde. Et bogstav har en lyd, en form og et navn. Det vigtigste er lyden med tilhørende form. Alfabetet har 9 vokaler. Det er de røde bogstaver. De har ikke noget håndfonem. Der er altid mindst én vokal i et ord. Afkodning. A som i ananas. E som i egern. I som i is. U som i orm. U som i ule. Y som i yver. E som i æsel. Ø som i ø. Å som i åkande.